Den danske kampgruppe i Afghanistan er for tiden indsat i den hidtil største NATO-operation i den uroplagede Helmand-provins. Sammen med britiske og afghanske styrker fortrænges Taliban fra området mellem hovedbyen Lashkargah og byen Gharisk, der ligger centralt i det danske ansvarsområde. Operation Panterens Klør begyndte i sidste uge, hvor hovedparten af den danske kampgruppe rykkede ud fra Camp Bryce. Første mål var landsbyen Bin Mashhed, hvor Taliban har indrettet stærkt befæstede stillinger. Undervejs rydder ingeniørsoldaterne ruten for vejsidebomber. Bomberne markeres med rød spray, den sikrer rute med blå. Flere end 50 gange på vejen til Bin Mashhed må den røde sprayflaske frem for at markere Talibans djævelskab. Som de første kører de danske kampvogne i stilling lige uden for Bin Mashhed. Morgen tidlig ændrer opgaven sig en del. Der vil vi se ude i området til venstre for den røde container og det hvide flag. Der vil infanterikompagnierne komme fra, eller infanterikompagniet rydde frem med forreste deling og tage selvfølgelig. Taliban har åbnet ild, og kampvognene begynder ildforberedelsen mod landsbyen, som alle civile afghanere for længst har forladt. Den første angrebsbølge skal på en svær opgave. Vi skal over et stort og åbent område med vores folk, der skal ud og fysisk afsøge, så derfor er det ret vigtigt med den ildforberedelse, således at de får arbejdsro, og fjenden de trykker sig og ikke skyder på. Minerydningsploven kører forrest, men tæt på landsbyen ryddes der til fods. Igen markeres vejsidebomberne med rødt. Hæfter, gutter. Hæfter nu her. Når vi iværksætter, Murray og Dahl stiller ud, støtter ned i lavningen herover. Okay? Compound efter compound ryddes for Taliban, som holder sig på afstand og trækker sig væk. Taliban er væk, så det der er truslen nu, og givetvis resten af dagen, indtil vi kommer et godt stykke længere sydpå, så er det det, der ligger i jorden. Ja, og så går jeg den her vej ind. Det er fint. Slaget om Bin Mashhed er overstået. De danske soldater indretter befæstede stillinger og forbereder sig på natten og nogle timers hvile. Næste morgen passerer britiske styrker gennem den danske stilling for at fortsætte angrebet endnu dybere ind i Taliban-land.